velkommen til semifinalen Danmarksmesterskabet fodbold 2019. Jeg har Kåre Lassen ved min side. Goddag, goddag. Kåre Lassen, som selv har været to gange semipro vinder i DM og har vundet en kamp på Lerenhardt. Vi har to hold, Kåre. Hvem er favoritterne? Men altså, det oplagte vil jo være at sige, at Vonsiland har prøvet det et par gange før. Men det er jo begge to hold, der er vant til at komme langt i turneringen. Jeg synes helt sikkert, at begge hold har gode chancer for at komme videre. Ja, altså det kan man sige. Jeg synes, at min egen personlige vurdering er, at hvis jeg skulle sætte nogle odds på den her kamp, så er den 100 Svend og Niels og 2 til Amalie. Og det mener jeg selvfølgelig omvendt på den måde, at Amalie er klar ikke favoritter. Og typisk i de her kampe, når vi kommer så langt hen, der vil vi også se, at der er lige omkring sammenlagt 102% chance for, at et af holdene i hvert fald vinder. Ja. De fleste kampe vinder et af holdene. De fleste kampe, ja. Langt de fleste kampe. Langt de fleste kampe vinder. Vi starter med at se Svend lave en hop over. På Amalie Wolf er det klassisk, at man scorer forreste stolpe. Kan man score første, anden og tredje gang, så begynder hun at lukke ned. Ja. Og nu har vi Amalie Bremer. Amalie Bremer har et tempo, der er helt anderledes end de to mænd ved det her bord. Det er en meget hurtigere og meget mere temperamentsfuldt spil, hun har. Ja, og det bliver også vigtigt, at der er en, der prøver at sætte noget tempo, fordi ellers så kan vi jo komme til at risikere at sidde her i 7 timer. Og det er der ingen, der er interesseret i. Det er der ingen, der og jeg ser også, hun laver et halvlangt skub, ja, som rører lige i kassen. Lige præcis. Et problem for Amalie Bremer, for Amalie og Amalie i den her kamp 4, at Svend er dominerende på midten. Det må man bare sige. Det kan vi nok godt regne med, at vi skal se. Altså, Bremer er jo uden tvivl den teknisk dygtigste kvindelige spiller, vi har herhjemme og måske i verden. Ja. Så alt afhængig af, om de lige finder kampformen i den enkelte kamp, så kan hun godt være med. Men Svend er jo helt sublim. Men det bliver spændende at se, synes jeg, at de chancer, Amalie, hun får, hvordan hun vil gøre, om hun vil holde tempoet højt, ja, og om Nielsen går i et aggressivt piskeri lige fra start. Ja, men det vil så se, det gør han ikke. Han laver en form for mærkelig zone. Ja, og det skal straffes. Det er skuffende, at den ikke bliver slasket til skubstolpe, ja, lige med det samme. Der, man kan så sige faktisk, at Amalie er jo en type, der kan straffe mærkelige huller på mærkelige måder. Ikke nødvendigvis altid sådan ikke. Hun kan lave alle mulige variationer på et hurtigt skud. Ja. Og gør det gerne. Og gør det gerne. Og det gør det jo enormt underholdende at se på, synes jeg. Ja, i forhold til Svend, som man må bare sige, jeg snakkede om det med Jakob i kvartfinalen. Det der, det er et flot skud. Det er ikke særlig underholdende. Svend er Danmarks bedste, måske en af verdens bedste bogspillere. Også en af verdens bedste, i hvert fald top 4 kedeligste personligheder og bogspillere. Ja, det er rigtigt. At man kan se, hvis man kigger på Svends hudkulør og hans valg af tøj i dag, at vi bevæger os rigtig meget i sådan sort-hvide og 10.000-vis, ja, af grå nuancer. Ja. Og meget ofte, der vil det også være noget, som præger hans fodboldspil. Jamen det gør det. Det er dystert, kedeligt og ondt. Det er faktisk og effektivt. Ikke? Og effektivt, altså, ja. Det er jo en mand, der har været nede og spille en del i Tyskland også, og der er kommet noget maskine. Der er kommet noget maskine. Der er noget velkræk over ham. Det er stabilt og effektivt og usandsynligt kedeligt. Ja. At det er meget vildt, man kan bruge, som man gør nu, så mange sekunder på at putte den ind imellem. Men der må man sige, han er en god, som du også siger, Kåre, han er en rigtig, rigtig sublim teknisk, fantastisk fodboldspiller. Der er ikke noget at sætte på ham. Udover hans personlighed og hans spillestil og måden, han dyrker sporten på, ja, så er der ikke en finger at sætte på. Ikke en finger. Ikke en finger. Nej. Der kan man sige, at Amalie har noget
energi og flow, men så står hun over for Niels Vonsild, som er en klam fyr, simpelthen. Det, og det er en fremragende beskrivelse. Niels Vonsild, han er en klam fyr at stå over for, og i det hele taget være sammen med. Nej, det er han. Han er ikke rar at være sammen med. Han er egentlig en flink fyr, men så sniger han sig ind på en på en eller anden ulækker måde. Ja. Men det vi ser med Niels, det er, ligesom i kvartfinalen, han har den i den position, og så kan han lave et slice-kup op, og han kan lave en fantastisk looper. Altså generelt, der vil jeg sige, at for begge de her to målmænd, der gælder det, at det er jo... Det er jo nogen, der kan smække nogle bolde ind ned derfra. Det siger du. Jeg er lidt i tvivl om, at Amalie Wolf, hun har ikke spillet mange år rigtigt på højt niveau. Hun har født to børn. Hun har en kæreste, der hedder David. Der er mange dårlige ting ved det. Men hun har et eller andet form for fornemmelse og teknik, som gør hun ikke. Men hvad kan hun egentlig på det her niveau? Jamen, det ved vi ikke. Det ved vi ikke. De har jo stået i finalen før. Yes, ja, det er rigtigt. Det har de. Men om det bliver sådan lidt Albert-agtigt med at komme langt og så fuldstændig knække sammen på et eller andet tidspunkt, det må årene jo vise. Hun har ikke været der så mange gange endnu. Men jeg har kæmpe tiltro til, at hun kan præstere på højt niveau. Jamen, der er vi så lidt uenige. Jeg vil se Amalie Wolf præstere på det her niveau, for jeg tror, hun er en spiller, der rent faktisk kan præstere på det her niveau. Hvor vi ved, at Amalie Bremer kan på en skoledag hulle, eller i hvert fald spille godt på Niels. Måske ikke hulle, men kan spille godt på Niels. Spille igennem Svend. Ja. Vi ved ikke, om Amalie Wolf kan stå en god kamp mod Svend. Det har vi ikke set. Det tror jeg godt, hun kan. Det har været lidt en hård start indtil nu. Svend er kommet rigtig godt rundt i målet, og har puttet den lidt ind. Der har ikke været så meget power endnu, og det synes jeg måske også er sådan der, hvor Svend han bliver lidt ulækker, når han har selvtillid og til at lave de der små, som tvinger mændene sammen, at så har han jo det lange slask at gå til senere hen i kampen. Men det, der hiver du fat i noget. Jeg sidder og har en fornemmelse af den her kamp lige nu, af at Niels og Svend på ingen måde føler sig presset. Nej, men det tror du har ret i. Altså, de har overskud, og de har... fordi som du siger, hvis man ser en kamp, hvor de er presset, udover at man måske ikke ser det så meget på streamen her, men ud over det, så har Svend en blodår i hovedet, der er større end dødenstjernen. Det er fremragende. Altså, det er fantastisk. Ja. Men det har lige nu, er der ikke så meget tænding på de to. Nej. Og de har en fornemmelse, forestiller jeg mig, at de har sidder med en fornemmelse, de har lige haft et break her imellem sættene, og de sidder med en fornemmelse af, at den her kamp skal vi bare køre hjem stille og roligt i vores tempo. Og det tror jeg egentlig, den fornemmelse, de sidder med, hvor jeg tror sådan en, som Amalie Wolf, føler sig mere presset. Ja, fremragende skud. Godt skud, hun laver der, ja. Ja. Men hun er presset, og, ikke? Og bordfodbold er jo på mange måder også et momentumspil, ikke? Så lad os se, om hvis der lige... Når der var et rigtig godt træk. Det var et rigtig fint træk for Amalie. Så lad os se nu. Første sæt er overstået, og man har lige fået spillet sig lidt ind i kampen. Forhåbentlig nerverne lagt sig lidt. Ja. De kommer godt i gang her med andet sæt. Så... Jeg er med på, at vi skal holde noget liv den her kamp. Jeg må simpelthen sige, at jeg tror, Svend og Niels, de kan køre det her over. Det er et spørgsmål, om vi kan holde koncentrationen. Og som du siger, det er momentumspil. Hvis Amalie lige pludselig river noget, river et sæt. Ligner det, altså, midten, der er straffet igen. Ja. Amalie kigger rundt op i kameraet. Ja, og det er rigtig heldigt i den situation, hun ikke kan høre, hvad vi siger. Fordi... kunne godt være til os, bare hun kigger rigtig rundt. Jamen, det kunne sagtens være til os. Der er heldigvis nogle rigtig fine afskærmninger her, som gør, at vi kan føle os lidt inde i vores lille... Men nu skal det så heller ikke lyde på nogen måde, som om hverken Kåre eller jeg, eller måske mest mig, synes, at Amalie er dårlig bordfører. Ja, det er godt nok der. De er fantastisk bordfører.
se her. Lad os se her. Ja. Det tæller også. Jamen, nu er vi i en situation, hvor at, altså, det næste mål kan være afgørende for det her sæt. De fleste mål kan være afgørende for sæt, men det næste mål er altså vigtigt. Ja, udmærket. Det er vigtigt bold, det her. Det kunne være... En vigtig bold. Det kunne være rigtig spændende. Hvis så skal vi altså have noget offensivt. Vi skal have noget offensivt nu fra Amalie. Hvilken en af dem er det, du tænker der? Den lille Amalie. Ja. Ja, prøv at frække med banden der. Ja. Ja, det, der vil jeg gerne se noget fra Wolf. Noget af Amalie Wolf. Noget mere pondus i det ind over midten. Det er ikke godt nok, det hun laver. Se, Niels synes jeg ikke har haft en spil. Han har afgørt. Hans offensiv er ikke god nok lige nu. Men Niels, altså, det er jo sjovt med det hold, at der kan Svend nogle gange bare sådan gå i dødsens kedelige mode, og så bare stille og roligt grind det ud. Og der er mange kampe, hvor man ser, at Niels måske ikke er sådan super dominerende, før at det bliver rigtig tæt. Nej, og vi så det også i kvartfinalen før, at Nielsen formår at steppe ind på nogle tidspunkter, når de virkelig spidser til det hele. Men noget, man ikke tænker så meget over, når man ser det her spil, det er, at Amalie Bremer arbejder i Frederiksberg Kommune. Det er rigtig svært at se lige i den her kamp. Det er rigtig svært at se på den måde, hun spiller på. Man kan bedre se, hvor Niels han bor ude på Refsaløen. Det er lidt tungt. Det er lidt, du ved, overklasseagtigt. Der er usandsynligt få mennesker, der vil beskrive Niels Vonsyl som overklasseagtigt, men der går du alligevel, der går du efter strømmen. Ja, altså den, jeg ved ikke, om man kan læse det her på kanalen, men der står, you can't hurry love. Hurry love. Og det er et fantastisk citat af den gode Mugabe, der lige død. Ja. You can't hurry love. Udmærket. Lad den ligge og summe lige lidt. Ja. I baghovedet på jer. Ja. Ud af det, så skal vi vi snakkede lidt om historien før med de her to hold. Ikke nødvendigvis lige de her to hold, men i hvert fald Amalie og Amalies bordfodboldkarriere har været fantastisk. Især Amalie Bremers karriere. Hun spiller jo pt. I Hamburg Løben. Det gør hun. I Hamburg, så i Tyskland, kan man sige. Det kan man sige. Vel ubestridt Europas bedste bordfodboldspiller. Kan man sige det? Ja, på kvindesiden. Der tror jeg ikke rigtigt, der kan være nogen tvivl mere, og har vel reelt været det i nogle år efterhånden. Ja, det er ærgerligt, hun ikke... I øvrigt kan man gå ind på DR.dk og se en fantastisk kommentar om Amalie, Amalie Bremer, der prøver, eller der tager til USA og prøver at vinde VM i bordfodbold i USA. Ja. På et andet bord, end vi spiller på, typisk på her i Europa. Ja, verdensmesteren mod USA. Verdensmesteren mod USA, hedder dokumentaren, kan bestemt anbefales, også selvom man ikke er bordfodboldnær. Ja, bestemt. Fremmeren dokumentar. Man kan også gå på YouTube og se en dokumentar om Svend Vonsyl, om hvordan han er blevet så god, som han er, og hvorfor han har været, eller er, en af verdens bedste. Og det leder mig i øvrigt over til Kåre. Er Svend en af verdens bedste bordfodboldspillere lige pt.? På Bonsini. Eller på, vi kan også sige på alle borde. Ja, på alle borde er det vel, der er stor konkurrence, ikke? Altså på Bonsini, der tror jeg stadigvæk, at jeg vil sige til et hvert Bonsini VM, at Svend i single og Vonsyllerne i dobbelt vil være et hold, hvor man ikke er chokeret, hvis de kommer rigtig, rigtig langt og også kan gå hen og vinde. Så det synes jeg. Det synes jeg bestemt. Ja. Altså Svend er en af verdens bedste fodboldspillere, men han er vel dårligere, end han var for et par år siden. Altså, han har brugt en masse tid i Tyskland, og vi ved jo også, at Svend og Amalie har et firma sammen. Ja. Så også uden for banen. Jeg ved ikke, om vi må reklamere for trickshot.dk på live. Men lad os sige, at vi må formentlig ikke reklamere for trickshot.dk. Så hvis vi skulle reklamere for noget andet end trickshot.dk... Så kunne det være HBF, altså Hovedstadens Bordfodboldklub, Elefantsgade. Man kunne... I hvert fald i København. Men det ved jeg egentlig ikke, om vi vil sige, så lad os...
lad os gå direkte videre til at sige, der er så 3-2 til Wolf og Bremer. Ja, jeg synes, de har fået kæmpet sig mere ind i kampen, ikke? Jo. Stadigvæk, altså, det er jo ikke en nail-biter, vi er ude i endnu. Ej, det er jo desværre den følelse, man nogle gange har af at se Svend lidt spil af, at de kan være bagud, og alligevel føler man, at det andet hold er efter. Ja. Jamen, og det er rigtigt. Lad os se her om... Men man må jo så lige at skrive, Bremer spiller altså en rigtig, rigtig fin kamp. Hun spiller rigtig fin kamp. Lad os lige se her. Hun puttede den her ind. Ja. Ikke denne gang. Altså, jeg synes, det er kampen, eller det Amalie og Amalie skal bruge, er simpelthen Amalie Wolf for at producere en lille... Hun står måske egentlig okay. Hun skal producere en lille smule lede mere offensivt hernede på toren. Lad os se, hvad hun gør her, men vi skal have lidt mere... Oj, fyffer. Vi skal bare snakke om det, så sker det. Hold da, Magle. Hun producerede noget, ikke? Så meget kan man sige. Det er jo meget flot mål, det der. Var det ikke en mål? Jo, sådan en klassisk havsfag. Ja, og det er en rigtig ærgerlig tidspunkt, ikke? Fordi de har jo været godt med, og alligevel så ser det ud til nu her, at... Hækker jeg eller ej? Ja, det gør jeg. Vi beklager, vi har lige en... Så Svend igen, og Svend kan simpelthen lukke sættet nu. Ja. Tag en time out. Det er jo fint nok, han tager en time out. Jeg synes faktisk, det kunne være interessant, hvis amalerne de tænker lidt i et byt. Du tænker, at Amalie Bremer kan gå ned og gøre... Prøve noget nyt. Ja. Se, hvad der sker. Nogle gange, hvis der er nogen, der ikke ser så meget bordfold, så er en god... Nogle gange kan man overveje i hvert fald, det, når man står over for en forsvarsspiller, så kan man som forsvarsspiller tit gå i nogle systemer, lave de samme ting, selvom man egentlig tror, man laver noget andet. Og derfor kan det være godt at bytte nogle gange, så der sker noget helt nyt. Ja, lige for at bryde rytmen lidt. Lige for at bryde rytmen, så angriberen har noget andet at se på. Men de vælger at blive. Men det er sådan set også okay. Amalie er en god målmand. Lad os se, hvad der sker her. Amalie er en fremragende målmand. Vigtigt moment, der. Det skulle have været skubtræk, eller? Der knækker han. Der bliver han grådig. Ja, der bliver han grådig. Det skulle være et skubtræk, altså hvor han skubber bolden mod Amalie, og så trækker han tilbage mod ham selv og skyder. For at fixere målmanden på området nær målmanden selv. Og så laver han en lille snier. Ja, og det har været ekstremt effektivt for dem her, både i første og i andet sæt, ikke? Ja, det har det. Man kan sige, at Amalie satser til stolpen med den ene mand, og satser til den anden stolpe med den anden mand, og det giver noget luft imellem. Ja. Det man nogle gange kan gøre, specielt hvis man spiller på så højt niveau, som os her på kommentatorboksen gør, er... Hvis man ikke rigtig kan få gang i noget defensivt, at man simpelthen bare vælger at sige, jeg prøver at blokere den forreste del og midten af målet, og så må du ræse udenom, og så se, om man kan fange det. Og der er Svend selvfølgelig dygtig. Jeg tror, at jeg vil prøve at satse en lille smule mere og tvinge ham lidt. Det virker som om, at han får lov til ligesom at diktere, hvad der skal ske. Og det kan være svært at forstå, men for nogen, der ikke spiller så meget bordfølgelig. Men det der med som målmand, at man føler, angriberen ligesom bestemmer, hvor man står, eller man føler som forsvarsspiller, jeg bestemmer, hvor han skal skyde, er rigtig, rigtig vigtigt. Og det der sker lige nu, er, at Svend ligesom dikterer, hvor Amalie ender, i stedet for omvendt. Ja.
Og det skal siges, at med den mere sansede strategi, man kan jo komme til at se rigtig dum ud. Det kan man. Man kan komme til at havne med begge mænd fuldstændig diametralt modsat af, hvor der egentlig bliver skudt, men i det mindste så har man truffet valg. Det er rigtigt. Men apropos valg, det ender lidt lige nu, tror jeg, at Amalie Wolf har lidt en tendens til at ende i ikke-valg. Altså, jeg står lidt i et langt skub. Jeg vil gerne dække hele målet. Ja. Og så og der, det kan være svært. Ja, og der handler det simpelthen om at træffe et valg. Jeg står der og der. Og så kan det være, man ser dum ud. Men så har de også lidt held, lidt held mod dem, altså. Men igen, det ligner ikke et vonsethold, der er hverken mentalt eller spillemæssigt særlig pres. Vi kan også se, at Svend ikke laver... Svend står og laver nogle lidt andre skud og en lidt anden timing lige nu, end han normalt skal gøre. Der kommer det skub træk. Der kommer skub træk, ja. Det er noget, og det kan man, og med alt respekt for Amalie, det er noget, han simpelthen står og bruger nu, for at have det klar. Af min fornemmelse, det ved jeg ikke, om det er helt skudt af. Men altså, han står også lidt lige og prøver nogle ting nu. Han har i hvert fald ikke... han har jo et fantastisk skub til den fjerne stolpe, hvor han bevæger sig hele vejen på tværs af målet. Og det er ikke rigtig noget, han har gjort brug af endnu her. Der er en straf i midten og nu begynder han også en stille og rolig at prøve at fake de lange. Ikke? Ja. Så han har... Nu kan man se, de tager den defensive byt her. Det synes jeg er rigtig fornuftigt. Meget prøve at se, hvad der sker. Så det er Amalie og Svend har spillet utallige kampe, også single mod hinanden. Og Amalie Bremer har ufattelig hurtigt hen. Og Svend tager simpelthen også en time-out på den. Eller gør han det? Gør han det derude fra? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der former. Der er jo simpelthen noget, der røg under bordet, eller... Vi prøver at finde en reportage derop fra til den udsendte. Og se om de spiller i hvert fald. Spiller videre med Svend på træ. Har den på træ nu, uanset hvad i hvert fald. Lad os se her. Jamen, de har spillet, altså de har virkelig spillet 100 kampe mod en anden på til DM. Lad os se hvad der. Ja. Så kommer det lange, hurtige, meget, meget, meget præcise skub. Ekstremt flot skub, han har. Svend Moldtid har måske ikke det hurtigste skub i verden, men når han sætter bolden i gang, det lyder måske, når man ikke spiller modfald, det lyder det mærkeligt. Det er hemmeligt. Det er sådan et ord. Man kan ikke se, hvornår han starter bolden. Og hvis du ikke kan se, hvornår en starter bolden, så er han altid foran dig. Og derfor er han altid sporene. Lad os se, om vi kan se det igen her. Se, hvor langt han er ude på bolden. Han går i midten igen nu her. En lille frakke. Det er flot. Nu sidder det. Det er også, den er hård nu, ikke, for Amalie og Amalie. Man kan også se på deres udstråling, gearne, at de ved godt, at det er færdigt. De havde lige et kort moment i andet sæt, hvor de var med, ikke? Der skulle de, hvis de havde fået det hjem i andet sæt, formelt lidt der. Hvis de havde fået det hjem i andet sæt, havde det været en anden kamp. Nu er det bare hårdt, ikke? Ja, men det er simpelthen hårdt. Men hvis man står og smiler, når man er nede på den måde, så er det ofte fordi, at man er nede. Der er ikke rigtig noget at tabe nu her. Vi kan spille, og vi kan måske også lige præcis prøve nogle ting, skulle jeg lige til at sige. Ja, men det kan selvfølgelig spørge lidt, prøve at satse lidt og se, fordi... Der er nogen, der tager en tag op. Er det Niels og Svend, der tager en tag op? Ja, det tænker jeg. Ja, hvis de lige kan få en billig, som vi kalder den. Sådan en lidt heldig. Lidt heldig 4-4. Kasse her, ja. Det kunne være smukt, synes jeg. Altså en 4-4, så vil vi have en presbold, ikke? Altså. Jo, men, og der kan alt ske. Det er, og det skal så siges til historien, at det er sjældent, at Svend og Niels, de smider det her væk. Det er ekstremt sjældent, de smider væk, og det er også det, der gør det en lille smule kedeligt nogle gange. At de står i de her situationer, og så lukker de det sgu. Ja. Det var lidt, da man så, jeg ved ikke om, at der var nogen, der fulgte med i Royal Rumble 98, hvor Ricky Flair kommer ind i ringen som nummer tredje sidst, men ind i ringen er Undertaker og Tatanka. Så alle ved, jamen Undertaker, han ved, vinder den her. Og det er lidt den her, og de stod og tævede på hinanden i måske 23 minutter. Ja. Og lige alle vidste fra start, jamen Undertaker, han kommer til at lave The Punisher på dem.
Og til dem, der ikke ved det, det er at løfte dem op i halsen og klaske dem ned i gulvet. Og så vinder han Royal Rumble for billedet. Det er lidt det samme i ude her. For de uindvidede, vi snakker wrestling her. Vi snakker wrestling, selvfølgelig snakker wrestling. Og nogen har måske hørt onde rygter om, at wrestling, der har de aftalt lidt, hvad der skal ske. Der er bordfodbold en mere ren sport. Det er en ren... Lad os lige se her. Det kan hun ikke. Der må man også sige til Amalie, at hun kan godt have en tendens til at brænde de vigtige bolde. Og til Niels, han kan godt have en tendens til at redde de vigtige bolde. Ja. Ja, bestemt. Vi snakker om det i... Det vil også være en klassisk Niller nu her. Lige at score, ja. Han lige hurtigt basse. Ja, selvfølgelig. Det er meget klassisk. Ravne kaldes. Nå, men vi har til kutume, Kåre, lige at runde kampen af. Ja. Det var en kamp, hvor vi ikke var så meget i tvivl om udfaldet. Nej, det var desværre ikke. Desværre synes jeg, vi kunne se også lidt på Amalie. Amalie, de heller ikke var så meget i tvivl om udfaldet den her kamp. Altså, og det er sådan ret... Det er nemt at se på vognsyklerne, når de er presset, ikke? Fordi at så begynder de at skule ondt efter en dommer, eller at sige sådan nogle lyde. Og der var træk skub, og der var alle mulige putskud. Det sker aldrig rigtigt. Vi råber simpelthen ikke nok til... Så det har været... Det har været en walkover. Ej, det er for meget. Men det er fandme tæt på. Det er tæt på. Ja. Jamen, det er rigtigt. Tak for den her kamp. Vi vender tilbage i semifinalen. Eller i finalen, måske. Om ikke så lang tid. Eller formentlig først om en god 4 timer, hvad vi skal se.